Altså YouTube, tænkte jeg jo her. Og velkommen til den 23. december. Shit, det er spændende nu. I morgen, så sker det. Og lad os sige, at vi tager 15 minutter i dag. Sådan så, at vi lige får lidt mere spænding. Og så i morgen, så tager vi 20 minutter. Det bliver spændende. Nu har vi næsten alt sammen. Okay, vi begynder nu. Skal ikke bare her. Ja, det ser meget flot ud. Så tager vi også lige her. Glas. Tre. Okay. Tre. Fuck, det ser hyggeligt ud nu. Vi også lige sammen her. 3 Og her skal vi også lige. Vi har 17 stykker glas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Og lige 16, 17. Fedt. Ikke også? 2. Perfekt. Altså med det sidste glas her. Hvad gør vi med det? Vil det se flot ud? Sådan her. Ja. Faktisk ret fint ud. Hvad så med de sidste to stykker her? Ja, I har fået jeres ting og længe tilbage. Det er så dejligt. Alting er bare så godt. Nå. Ja, det kan vi så godt med det sidste. Hvorfor tænkte jeg ikke på det? Jeg er en lille streg for dig. Nej.
jeg er så bange. Lige nu så står jeg bare og tænker, eller sidder og tænker på, fuck, tænk nu hvis, at det ikke engang er den 23. i dag, og jeg kommer til at tælle forkert og alt muligt. Jesus Christ. Fuck, hvis jeg har det, så er det bare B. Altså, så får jeg en eller anden special, en dag med Rasmus, eller... Eller så filmer jeg hele min juleaften. Alt hvad jeg får af julegaver, og imens jeg pakker dem op, og alt det der. Ja. Hadada. Okay. Hvad mangler vi egentlig? Jeg føler ikke rigtigt, vi mangler mere. Hey, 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 it's hard to be honest, man. Na, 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 na. Hey, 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 not to be honest, man. Klip. Og krap. Hey, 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 it's hard to be honest, man. Na, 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 na. Hey, na. Hvorfor bygger jeg mig egentlig ikke bare derop? Hey, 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 hey. It's hard to be honest, man. Hey, hey, it's hard to be honest, man. Du er det, jorden. Wow, der var lige et kanonslag. Fuck. Der er vist nogen, der fyrer for tidligt fyrværkeri af, hva? Hey. Hvordan ser det så ud? Det ser rimelig flot ud, faktisk. Skal vi så bare lade det være der? Rundt om træet er der jule. Tingene står. Da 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 da. Men kommer julemanden så snart? Julemanden kommer snart. Det er så spændende. Ida så god. Ja, allerede. Nej, hvor er I fint. Ja, det er I. Hey. Det bliver så hurtigt færdigt. Hey, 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 it's hard to be honest, man. Lad os lave et mønster her. Hey, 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 it's hard to be honest, man. Nej, ingen af jer er klar endnu.
Herz hat du beende sammen. Hej, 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 nej, hvor er det der flot. Ja, ja. Hvad med kornene herude? Er der ikke nogen, der er vokset færdig? Kom nu. Come on. Skynd jer. Skynd jer. Hurtigere. Hurtigere. Nå. Nå, jeg må ikke få lov til at spise noget. Nej, nej. Så små for. Har I noget, jeg skal klippe af, hva'? Spis noget græs. Spis noget græs. Kom nu, kom nu. Spis noget græs. Spis noget græs. Spis noget græs. Nå, vi kunne jo lige plante de der sukkerting, som vi har oppe i kisten. M&M's. Så skal vi lave sukkerstænger ud af det. Nå ja. Det er vores lille bitte farm. Come on, skynd jer og voks. Dagen er så kort og kort. Lige få sneen til at smelte. Vi får lige sneen til at smelte. Vi får lige sneen til at smelte. Man kan næsten ikke vente til det bliver juleaften nu. Nej, er I nogen fin for? Nej, du er en slem en. Så er den slem en. Føha. Julemand gør dit og dat. Tænkte du at slutte, så gør I. Bye bye.